Lige her bag mig, der holder en super flot Volvo V60 Inscription, altså topudstyrsvarianten, der sætter ved fokus på komforten. Og ikke nok med det, så har den også noget ekstra udstyr. Noget ekstra udstyr, jeg i hvert fald sætter pris på i min hverdag. Men det vil jeg gerne lige forklare dig lidt mere om her lige om lidt. Det er en 2021'er, indregistreret i juni måned, kører knap 7.000 km. Farven den hedder Osman Grey, super flot farve til den også. Mit navn det er Michael Risa, og jeg har Kasper Risa. Følg med her. Det første udstyr, der lige springer øjnene, det er fælgen. Det er nogle andre fælge, end den, den er født med som en Inscription. De er valgt tidligere ejer, og jeg synes faktisk, det er en pæn fælge, der står pænt til den. Den er lidt mere lukket, end den anden den er, så man kan ikke se bremseskiven som mig, og det er der selvfølgelig for og imod. Fin fælge. Så er farven, det er Osmian Grey. Super pæn farve. Den er lidt svær til billeder af, der hvor vi gør det. Herinde, der er det som om, der virker det lidt bedre. Der er det nemmere at se, at den er sådan en koksgrå metal, hvor den ikke er så mørk, som den er på vores fotos. Så er den med lyspakken. Det er mega fedt. Der er altid godt lys på en Volvo. Der er også altid Thors hammer, som I kan se her. Det er der på alle sammen. Men det, der er anderledes ved den her, det er, at den er med lyspakken. Og det vil sige, at den kører sådan set med lang lys konstant, når der er mørkt. Kommer der så en ind i jeres kørebane, eller en forankørende, eller en modkørende, så, videre, så ligger den simpelthen skygger omkring dem. Så der er stadigvæk lang lys på. Så du kan ikke se, altså, det går ikke ud af dit syn, men ham, der kommer imod dig, eller ham, der er foran dig, eller dem, jamen de bliver ikke blinde af lyset. Det fungerer super, super godt. Det er nødt til at sige. Og det automatiske lys, jamen det starter ved 20 km i timen cirka. Og så virker det derfra. En anden god ting, der er i den her også, som heller ikke er standard. Og ja, der er træk på den. Aftale træk, det er altid godt. Når man tager 2 tons sådan ind. Så det er så fint. Men den er også med sædepakke. Skal vi lige se, om vi ikke kommer afsted med at kigge her. Så den har memory i passersæde og elsæde i passersæde. Det er altså ikke standard på dem. Normalt kan man godt lige flytte lidt rundt på det her, men du kan ikke gemme indstillingen, du kan ikke køre sædet frem og tilbage med el ellers. Så det er simpelthen fordi, den er med sædepakken. Så er der fyr i med timer. Det vil sige, at jeg kan via min app gå ind og så sige, jamen jeg vil gerne starte fyret på den bil her. Og så virker det bare. Så er bilen varm, når jeg kommer ud til den. Det er altså heller ikke dumt. Så vi lige prøve at se her bag. Der er elbagklap i den. Har jeg haft nøglen i lommen, så kunne jeg have åbnet den. Her ligger det aftale i træk. Det har aldrig været brugt. Så det er klar til at bruge nu. Men ellers så kan I se her. Hvis jeg kørte foden hen her, som tommelfingerregel hedder det, man skal ramme her under p-sensoren. Og så kører den helt ud. Nu fortæller den sådan ingen nøgle her. Men hvis jeg har haft nøglen på mig, jamen så har den lukket. Det fungerer super smart, hvis man hælder den fuldt. Og herovre, der sætter vi stik i. Det er lige der. Så kan den stå og lade. Det kabel, der er med til den her, ved Volvo, der vælger man altid det ene eller det andet. Det er kablet til en stander. Man kan også få det, der hedder en mormorlader eller en nødlader i Volvos sprog. Det er ikke det, der med her. Det er dem til standeren. Inscription, den kan vi også altid lige kende på, den har den blank nede her. Og ikke en sort grill. Og det her, det er krom. Det er det heller ikke på nærdesign. Kosmetisk, så står bilen faktisk rigtig pænt, men det skal den også, når den går knap 7.000 km. Det eneste, jeg har fundet, det er lige den her mysøen kantsten. Og lad os lige se her. På højre forfælde. Der har vi lige hernede. Det er sådan rimelig humant. Det sker desværre. Og også lidt bagpå. Det lige der. Så det er altså ikke noget vildt. Det må man sige. Indvendigt, der står den også pænt. Med den sorte læderkabine. Fin plads. Men det er som om, at sæderne er lidt anderledes i Volvo her. Så det giver altså noget mere benplads bag. Så har den opvarmet bagsæde, den her. Det er altså heller ikke dumt. Der har vi lige knappen der. Det er også ekstra udstyr. Så det gør, at hvis man er lidt kulsk, og det er lidt betænkeligt ved læder, så hjælper det. At der er varme med til at starte med. Lad os prøve at vinde. Nu kører vi lige alle sammen tilbage. Adaptiv fartpilot, det er sådan set standard i dem, så det er der ikke noget revolutionerende ved den her. Men vi sætter den lige der, og så kan vi justere afstanden op til den forankørende her. Herover har vi lyskontakten. Nu har jeg jo sat den på parkeringslys. Det er bare for, at det ser godt ud, når man filmer. Men ellers så kører du den jo herop,
og så trykker du lige sådan der en gang. Så har den automatisk lys. Nu virker det selvfølgelig ikke, fordi bilen er slukket. Herover kan vi styre en bordcomputer. I den her, jamen der har vi navigationen. Og det virker jo ligesom iPhone. Hjemknappen, den er der. Swipe til den ene side. Jamen her kan vi gå ind og se, at hvad skal vi finde på? Vi vil gerne lade batterier op med brændstofsmotoren. En forholdsvis dyr måde at lade batterier op, men det kan lade sig gøre. Vi kan også sige, at vi vil gerne holde den her kapacitet, vi har på batteriet nu, så den ikke bruger af strømmen. Jamen, så gør vi det der. Ja. Går vi herover, så kan vi se, at den er med DAB-radio, eller kan spille Bluetooth-radio osv. Alt er det super godt udstyr, sådan en inscription her. Det må man sige. Igen, pæn bil indvendig også. Ikke en, der sådan lige bærer præg af en masse slitage. Udover hvad man kan forvente af kilometeren. Memory sæderen her også. Via cross traffic alert var der også en. Der er masser af sikkerhedsudstyr, men det er jo en Volvo. Så det må man forvente. Men kunne du bruge en rigtig flot V60'er inscription, som er godt udstyr, også lidt ud over det sædvanlige, som man ser så tit, så er den her da i hvert fald et super godt bud. Det må man sige. Tøv ikke, tag fat i os. Vi er fanget på 54, 55, 56, 57. Det var 54, 55, 56, 57. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.